Goddag og velkommen til Aktuelt i Marken med Agrovi. I dag er det bare kun mig selv, Frederik, planteavlskonsulent her hos Agrovi. Jeg vil i dag fortælle jer lidt om, hvad der er aktuelt nu her, mens vi går i påskedagene og venter på at kunne komme i marken og køre vores vintersæd. Jeg har et forberedt slide til jer, som vi lige deler her. Yes. Og det vi skal tale om i dag, det er, at vi får forhåbentlig snart travlt i marken, men vi skal ud og så vores sæd. Og mens vi venter på det, så skal vi bare sikre os, at vi har gødet langt det meste af vores kvælstofgødning til vores vintersæd. Her er det selvfølgelig særligt vinterbyggen og vinterroen, som er meget hurtigere sted, men det er også vigtigt at komme ud med sin gødsning til vinterveden. Det vi har set de sidste mange år, hvor Yara har lavet deres rigtig gode Yara kvælstofbarometer, hvor de måler det løbende kvælstofoptag, det er, at det er meget, meget tydeligt, at vi skal have givet 150 kg kvælstof per hektar, så snart veden den kommer ind i stadie 30. Fordi når veden går i gang med sin eksplosive vækst fra stadie 30 af, så er den op og æde ca. 5 kg kvælstof i døgnet, så der må vi ikke komme bagud. Det vil sige, at 150 kg kvælstof tilgængeligt ved stadie 30. Normalt er vi først henne i stadie 30 fra midten af april og frem efter. Men det vigtige at have med her, det er, at vi skal have det til at være tilgængeligt ude i jordvæsken. Og det er normalt cirka 7-10 dage, vi bruger som tommelfingerregel her. Så det vil sige, forhåbentlig kommer vi snart i marken, så har vi 10 dage, hvor vi har maks fokus på at få sået vores sæd. Så brug nogle af de her dage her til at få gødet færdigt. Vi skal op på minimum 150 kg kvælstof nu her i starten af april, så vi ikke kommer bagefter. For rigtig, rigtig mange vinterhvedemarker, så er vores økonomiske optimum på de fleste jordtyper et sted mellem 150 og 180-90 kg kvælstof, og der kan det ikke svare sig at gemme kvælstoffen til senere, så på den måde vil det være en rigtig god idé at få gødet færdigt. Det er særlig vigtigt at gøde færdigt og komme højt op i kvælstof på de marker, hvor man har haft en lidt mere tvivlsom udvikling hen over vinteren. Det kan være vandlidende arealer. Vi har et lille rodnet. Det er bare vigtigt at få kørt dem færdigt. Så det giver sig selv. Har man ikke kørt gødning, så kører man færdigt alt på én gang nu. Har man kørt lidt gødning for et par uger siden, så gøder man også færdig nu her i nærmeste fremtid. Vi skal i hvert fald op over 150 kg kvælstof. Hvad med opfølgende ukrudt i vintersæden? Mange marker har haft god effekt her hen over vinteren af bokser med Tenoduro-sprøjtningerne. Har man sået sent, har man ikke været ude med jordmidlerne, så har man et opfølgningsbehov her i foråret. Så er det aktuelt at komme ud med Kosak, Husar, Atlantis. Brug eventuelt Kosak Vejret, en ganske udmærket serviceydelse fra Bayers hjemmeside, hvor man kan se, hvornår der er god vækst i ukrudtet og gode betingelser rent temperaturmæssigt til at sprøjte sit ukrudt. Det er det i de fleste tilfælde. Vi får også varmt vejr her i påsken, så har man ikke været ude og bekæmpe græsukrudt i ubehandlede vintersædsmarker, så er det også nu, man skal ud og have lukket det af. Hvad der er det rigtige middelvalg, tal eventuelt med jeres planteavlskonsulent om, hvad der er det rigtige middelvalg i ens specifikke situation. Men for god græseffekt, så er vi ude i nogle af de her Kosak Atlantis midler. Har man rene marker, god effekt af bokser med tenon, så kan man godt vente en uge, 10 dage endnu, før man skal til at overveje at komme ud med første ukrudtsbekæmpelse i sin vintersæd. Og der er det jo her, vi særlig godt kan lide den brede effekt af Broadway og Rexade i vinterhveden. Der er nogle rapsmarker, som ikke er super godt udviklet her hen over en våde vinter, og der kan det være aktuelt i de særligt tyndere rapsmarker at lave en Retegon Corvetto-bekæmpelse. Og der er det mere at komme ud nu her, før rapsen bruger sig for langt afsted. Det var alt for den her gang med Aktuelt i Marken her fra påskeugen i uge 13. Lad os håbe, vi snart kommer i marken, så vi kan få sået vores sæd. Tak for nu.